Og så vil jeg med det samme sige, når vi sidder her, så vil jeg med det samme sige dig tak, fordi at du gad at være med til det her. Jamen, det er da... Men som du selv sagde, at hvor blev det af, ja. At det der? Ja, hvor blev det af? Så lad os tage som en... Du, ja, det her bliver en afrunding, jo ikke? Du skal have en vise, der er skrevet af Hans Hartvig Seedorf Pedersen. Og med med melodi af Niels Clemmensen. Den hedder Tanker om genopstandelse. Du ved nok, at den kunne også have hit det økologiske kredsløb, du ved. Men nu kan du høre. Vi har retten til at drømme, at vi lever. Når det lykkes os at leve i en drøm. Se nu brast den danske drue bag ved glassets lette bue, som vi løftede imod solens brede strøm. Kun den lykkelige lever, når han drømmer. Kun den glædesløse drømmer om at dø. Har vi sat de sidste kerner under høstens høje stjerner, der ved andre hænder sanke vore frø. Hvilket under, at vort kød og blod forvandles, at vi genopstår en gang som salig græs. Vi skal slumre under mulde, springe frem igen af kulde, hvor det aks på ny i Danmarks gyldne hest. En skal genopstå som rose, en som lilje. En skal finde sig som kløver i en lå. En skal dufte for de døde. En skal genopstå som føde og med velbehag forsvinde i en ko. Men i hvad der end mig hænder, mine venner, vil jeg bede til det forsyn, der er mit. Lad mig spire i en æger, nok så lille, nok så mager. Blot jeg genopstår en gang som akvavit.